OpenAI, det er dem med blandt andet ChatGPT. De har netop præsenteret deres nye AI-videogenerator, som de kalder Sora. Og i modsætning til, hvad man har set tidligere, så er meget af den video, som Sora kan producere, skræmmende tæt på noget, der ser helt virkeligt ud. Det har kæmpe implikationer for verden, for hvis man kan producere en video, der ligner virkeligheden, blot ved at beskrive, hvad videoen skal indeholde, hvordan kan vi så vide, om det vi ser er rigtigt, eller blot noget en eller anden har fundet på? For mindre end et år siden, der var niveauet af AI-genereret video noget, der lignede det her. Men med Sora, der kan man generere video i en helt anden kaliber. Tag for eksempel det her eksempel, hvor man direkte oversat fra engelsk blot har bedt computeren om at lave en video, der viser en kinesisk månenytårsfejringsvideo med kinesisk drage. Der er ikke lyd på videoerne, det er noget jeg har lagt på, men kvaliteten er ret imponerende. Og Sora kan generere videoer af op til 1 minuts varighed. Her er et andet eksempel, som er genereret ud fra denne her beskrivelse. En stilfuld kvinde går ned ad en Tokyo-gade, fyldt med varmt glødende neon og animerede byskilte. Hun bærer en sort læderjakke, en lang rød kjole og sorte støvler og har en sort pung. Hun bærer solbriller og rød læbestift. Hun går selvsikkert og afslappet. Gaden er fugtig og reflekterende, hvilket skaber en spejleffekt af de farverige lys. Mange fodgængere går rundt. Hvis man kigger godt efter, kan man måske finde nogle detaljer, som ikke er 100% korrekte. Og Sora laver der også fejl indimellem. Som for eksempel i den her video, hvor man har bedt om en video, der viser, at arkeologer opdager en generisk plastikstol i ørkenen, udgraver og støver den af med stor omhu. Der går der noget helt galt med stolen, så den til sidst svæver i luften. Men når vi kan gå fra det her til noget som det her på under et år, så tænk på, hvor vi måske er allerede næste år. Du får lige et lille sammenklip af flere videoer fra Sora, og mens du ser dem, så prøv lige at tænke på, at du ved, at de her videoer er kunstigt genereret. Men ville du opdage det, hvis du ikke vidste det? Vildt, ikke? Og det er jo både fascinerende og skræmmende. For på den ene side, så er det genialt, hvis man lige står og mangler noget stockvideo til en præsentation. I stedet for at bladre igennem en masse videoer, så kan man bare beskrive, hvad man vil have, og så kommer der en video som de her ud i den anden ende. Ikke super fedt, hvis man lever af at lave den slags videoer, men virkelig praktisk for alle os andre. På den anden side, så betyder det jo også, at det bliver lettere for folk med onde hensigter at manipulere med os andre. For selvom OpenAI selvfølgelig har en masse sikkerhedsforanstaltninger på plads, så du for eksempel ikke kan generere videoer med kendte personer og lignende, og selvom de endnu kun har givet adgang til værktøjet til en meget lille skare, der tester det grundigt for at være sikker på, at det ikke kan misbruges, jamen så er teknologien jo derude. Og det er kun et spørgsmål om tid, før Kina, Rusland eller lignende lande, der måske har knap så høj moral som os andre, får udviklet deres egne versioner uden sikkerhedsbarriere. Så hvor du allerede nu skal være rimelig skeptisk med alt, hvad du ser på internettet, og ikke bare tage historier eller billeder for gode varer, så skal du være endnu mere skeptisk i fremtiden. Vi mennesker har altid haft en tendens til at tro på det, vi kan se.
Vi er efterhånden ved at lære, at billeder kan være manipuleret, men indtil nu, så har det været langt sværere at gøre det med videoer. Ja, der findes deepfake-teknologien, hvor man kan erstatte en person med en anden, men det her, det er jo på et helt nyt niveau. Tag nu for eksempel videoen om det kinesiske nytår. Og forestil dig så, at i stedet for en fejring, havde man bedt op et oprør eller en massakre. I løbet af kort tid ville man kunne producere videoer om en voldsom hændelse, som aldrig havde fundet sted. Nu er det ikke for at male dommedag på væggen, men vi har allerede set eksempler på, hvordan forskellige grupper forsøger at manipulere med den offentlige mening gennem falske historier på sociale medier. Så det vil jo være naivt at tro, at værktøjer som Sora ikke også vil blive brugt til det formål. Med andre ord, det gamle ordsprog om seeing is believing duer ikke rigtig længere. Du skal ikke tro på, hvad du ser, uanset hvor ægte det ser ud. Så pas godt på jer selv derude, og for at det ikke skal være dommedag det hele, så får du lige en Sora-genereret video af nogle hundevalpe i sneen. Vi ses!